Hej folkens. Gider ikke godt lade mig at sige hej folkens. Det er kraftigt ligesom Robin og Samse. Hej mennesker, det er new guy. Jeg vil bare lige snakke med jer om nogle ting. Jeg har sådan 3-4 projekter der kører. Men lige pt. Så er jeg fucking i praktik. Og det er ved at slå mig ihjel. For jeg skal op ikke så tidligt. Men klokken 10 ikke? Og så skal jeg fucking... Så skal jeg arbejde til klokken 5. Alle der. Og det er pisseirriterende. Men jeg har sagt noget til mig selv. Og det er, det her, det skal væk. Om 6 måneder, ikke? Så skulle jeg forhåbentlig gerne være lidt mere ripped, end jeg var før. Forhåbentlig en del mere ripped. I hvert fald nogenlunde. Ja. Så det hedder mandag til fredag, der træner jeg hver dag. Og selvfølgelig forskellige grupper og sådan noget, ikke? Så det er ikke sådan, at jeg træner arm fucking hver dag, vel? Men, når det så er sagt, ikke? Så er klokken fucking 6-7 stykker eller sådan noget. Og så når jeg lige skal danse Zumba mandag og torsdag, ja, så er klokken kraftedeme 8, når jeg er hjemme. Og så gider jeg egentlig ikke mere. Så det kommer til at bestå af i 6 måneder. Så det bliver rimelig svært at klemme nogle videoer ind og livestreams og sådan noget. Så det kommer ikke til. Men derfor laver jeg lige så stille stadigvæk på min Centerbell video. Og I får lov til lige at få et review af den her fucking telefon, jeg har købt til 5.000 kroner. Ja, det er skræmmende, hvor mange penge jeg har brugt på den. Det ved jeg godt. Men, vi finder ud af der, hvorfor. Der er også, ja, det tager vi den. Og vi tog kraftigt med at snakke med mig selv herude. Det er fandme sært. Men vi gør det. Ja. Centerbell-videoen og reviewet af Samsung Galaxy. Nok også en CSGO-video eller et eller andet. Ja. Det er sådan, det står til lige nu. Og et review, forklaring lidt. Et slags resumé af i dag. Kom godt op. Nej, jeg kom faktisk af helvede til op. Og jeg kom 10 minutter for sent på arbejde. Men det gik godt i går. Og det er også gået godt i dag. Det kører bare det hele lige nu pt. Nu vil jeg lade noget. Og så vil jeg gå i seng lige med. Lige om lidt. Går lidt tid nu. Men ellers så vil jeg nok til at gå i seng. Ja. Så det er nok lidt i dag. Super lækkert. Bare lige for at beskrive hvordan jeg har det. Både og. Lidt stresset. Jeg skal arbejde lørdag også. Ja, jeg ved det ikke. Vi ser på det. Det er i hvert fald ikke let. Tak fordi I så med. Det er New Guy, signing off.